Ej, jeg vil ikke. Oh, shh! Ja, det tænker jeg også. Dore, det er trappe. Minecraft, det er rigtigt. Nå, så var sådan, at det var rimelig synd, det der var sket, og så sagde jeg sådan, at jeg overvejede lige at lave en intro, og så se, om den kunne bruges eller noget. Fordi vi der var simpelthen for rigtigt, men det sad der lavet. Og så spurgte du så lige sådan, en halv time efter, jeg lige har sagt det. Wow. Ja, Mathias, hvorfor brugte du den originale? Det skrev du også på besked, så det gør jeg ikke. Det skrev jeg ikke, jeg har faktisk var gået i gang med en. Nej, det havde jeg ikke. Det mener jeg bare, skrev. Jeg skrev vist, at jeg var gået i gang med en eller sådan noget. Jeg tror ikke, det var Lukas, der skrev det til. Hvad? Jeg synes ikke, jeg har fået en besked om det. Nej, Lukas har lige spurgt mig om, hvad der er. Intro. Du har bare lavet intro. Jeg bare lavet, ja, faktisk. Hvad er fanden, jeg vil ikke have den. Jeg vil ikke have den, tag den så! Tag den! Det var det, der var ærgerligt jo, han er jo stoppet på den, på en måde. Altså, når hvad er grunden til, altså sådan? Jeg tror, det er hans computer. At den ikke, han ikke føler, at den trigger det ordentligt, så han det føler, han spiller normalt, og så altså, og optager. Altså, det skulle vi gerne have den samme FPS, jo. Altså, jeg kom til at kende Lukas igennem en, der hed Daniel. Who's that? Der er Daniel. Er det også altså, en intro-maker? Hvad der er med CTLHD? Nå, ja. Og han var striber. Men det håber vi ikke, at han var. Nej. Nej, det var bare for sjov. Men så er jeg i hvert fald sådan at snakke med en striber. Hvad? Så er jeg sådan at snakke med en striber. Hyggeligt. Jeg forstod den ikke. Nå. Ja, vi skal ned og hente mere gas ud af røven. Har jeg puttet min på? Nej, ja. Vi mangler én. Mangler én? Jeg ved ikke, hvordan der er. Ej, pis. Den er inde i det der bur der. Der hvor vi også var nede før. Åh, ja, der er en. Nede i det bur der. Ja. Løb! Kom! Løb! Jeg må sige sådan, at det bur der. Det kan jeg godt huske. Løb! Der var sgu da en masse ammo. Det er jo sgu da egentlig. Det var det der. Altså, er det med liften igen, eller? Nej, nej. Nå. Vil det være søde og hjælpe mig? Jeg er med. 360 mode scope across the map. Hvor fanden var du henne, Morten? Jeg er bange. Jeg er bange. Han retter stadig rundt op i det fly der. Oh god. Jeg synes bare, det er så godt fly. Hej. Og man løb den anden vej! Nå, for sagde jeg, det ikke, hvad jeg har sagt. Oh god, nej, vi løb den forkert vej. Fuck. Ja, fuck. Okay, kom. Vi skal faktisk ovenpå. Vi skal ovenpå. Nå, skal vi den vej der? Vi skal over til speedcola. Nå, men der vil jeg gerne hen. Kom med mig hen. Ej, blinkede. Det er ikke tidspunktet at lege held på. Fuck, det var heldigt det der. Okay, kom. Så går lige hen og tænd blenderen der. Skal jeg tænde blenderen? Det skal jeg nok gøre, jeg elsker hakkebøf. Du kan glippe din bazooka. Skal da ikke bruge den. When you make a spoon, things will help shake. When I stay, when I chill, when I don't, when I wear. Du er meget bagud nu, Morten. Snakker du om? Nej, det mener du ikke. Hvad så? Jeg fik ikke noget åben. Har du gjort det dumt? Man betaler for at få intet. Nej, for man får pengene tilbage. Oh god, okay. Man betaler for at få pengene tilbage. Kom så. Nu skal vi op med den skide ting der. Hvor? Vi skal op til floden. Hej. En cola der, den smagte bare godt. Ja, hvad laver vi? Løb! Vi står og kigger. Stiger. Dø. Okay. Jeg prøver at dille fin dive. Må jeg se? Okay. Prøv bioskræk, inden det du finder. Dille fine! Åh, nej.
Nå, ej, det var ikke det. Oh god. No. Fly bare med siden til. Der er sprungen her. Og plukker fuldstændig sådan her sammen. Hvor er de henne, Mathias? Er de derovre? No. Det ser bare sådan dumt ud på sengen. Prøv bare at hoppe, og så altså bare drej helt med så meget du kan. Lige inden man hopper. Så går vi fuld Rambo nu, Morten. Ja, simpelthen. Og nu, der var ikke noget. Jeg får ikke noget, der skal være lidt stil over det. Kig ned igen. Hvornår skal vi snakke hjemme herfra? Mathias. Der er sgu ikke den der. Er du dum? Okay. Hvad fanden er du laver? Ej, jeg vil ikke. Dovs! Ja, det tænker jeg også. Dorte trappe. Nå, nu skal vi ud og flyve. Kom så. Ud og flyve. Ud og se på dyr. Ud og se på dyr. Kom, vi også på eventyr. Yeah. Okay, go. Ja. Vi skal op på den flyver. Jamen, vi kan ikke komme op. Op på flyver. Er I klar til at kaste? Ja. Hold jeres ting klar. 3, 16, 22, 35, 1, 2, 9, 2, 1, 2, 3, nu går! Det er det bedste. Episk. Flip. Vi vejer stadig for meget. Hvad sagde den? Er det samme sted? Min knæ! Det er jo tåligt morgen, jeg eneste gang. Ja. Jeg kan godt tænke mig at få omgraderet den her ting. Nå, fuck, vi skifter bare højde, kan du? Åh, det kan jeg ikke. Åh, kom nu, jeg vil gerne opgradere. Åh, kan du ikke gå, kan du ikke gå. Dik, er det... Nå, men skal jeg bare blive her, så? Er det et bjerg derovre? Lad mig lige se. What the fuck? Nej, Mathias, det er en sten. Nå, Mathias, jeg skal nok blive her, Mathias. Hva? Jeg skal nok blive her, så. Lige her? Ja, vi skal jo gennemføre banen, så kunne vi ikke. Nej, men der skal man gøre en hel masse andre ting. Nå. Du skal gå igennem fucking meget. Det bliver da bare lidt kedeligt, at for fanden kom den flyvende ind i hovedet på mig, den der. Det der sæleskilt, der det fløj bare sådan op i luften, der fløj ind i skallen. Udvalgte. Den udvalgte får altid tilbud. Altså, vi kunne lave noget sjovt ud af det her til slut, når vi kommer på 30, jo. Så kan vi jo gå hen og købe en masse våben, vi ikke vil opgradere. Og så bare spille Spartas på grund af det. Og så bare fuck rundt. Det var der. Nej, du har rigtig fået en ny våben. Skål på det. Nå, det er det bedste våben i spillet. Fuck nu det. Skål på det. Jeg har det bedste på. Fuck alle sammen. Skål only! Det er fandme i orden. Yeah! Skål only! Oh shit! Wiz Khalifa! Shhh. Husk skal lige for? Husk skal lige for? Ej, du gik en stykke. Ah, fuck. Norte skjold. Det virker ikke så godt. Jeg snakker, fordi der er for mange point. En vej, det er fordi der er for mange point engang, jo. Okay. Er vi klar til at dø? Eller? What you mean? Dør efter 30. We will have never die. Kom så, lad os dræbe sidste, så I kan komme ind til de andre maps. Hvor er det der? Okay, hvis jeg ligger her. Jeg kan ikke huske, hvad vi kom til i den der Let's Play. Første gang, den kom ud. Jeg tror, jeg kom til 17. Så er 30. Kravl til mig en vej. Nå, lad os komme op til det der. Okay, jeg har en plan. Kom. Ja. Ikke godt for fanden. Go! Flip frem! Hvad står han bare? Seriøst, de kommer hen til os nu her tilbage. Hvis de bare kommer løbende igennem døren der. Så er vi fucked. Okay, jeg har en plan. Kom med mig. 100.000. Make it the round, står der bare. Du fik en achievement! Ja. Og det er fordi vi klarer en runde op, eller efter runde 25, ja. Okay. So we were staying right here in the club.
And then just poison them all. Tager vi bare det, der kommer. Så nu nu må vi ikke, vi må kun bruge missile boxen, når vi, hvis vi ikke kan få nogen våben. Så altså, vi bruger alle vores skud nu, og så køber man i missile boxen. Ja. Og så skal man tage det, man får. Hvad? Hva? Øj, en AK-7. Altså, nej, men altså, nu bruger du alle dine skud. Og så, så spiller man sådan, at man skal bytte dem ud, jo. Altså. Åh, okay. Hvad er meget? Og så skal vi over og opgradere, eller hvad? Nej, vi skal ikke op og opgradere, det tror jeg ikke, vi kan nå med de her våben. Åh, oh, my fucking god. Nej, nej. Jeg tror, den her er meget god. Oh, nå, du har lige fået den. Fuck dig, Mathias. Fuck dig. Wow. Så tager der bare lige den der bombe her. Og bare løser ham ud. Hva? Jamen, så er han godt, Mathias. Fuck, du. Du vælger at komme ind igen. Du er med granaten. Åh, oh, shit! Er du sur? Så bare nødste ud. Kawaii! Jeg plønger dig! De skal bare have mange skud nu. Det er helt vildt. Jeg er helt vild med. Oh god. Okay, der skal mange skud i hovedet, altså. Det er helt vildt, altså. Fy for helvede. Det er ikke godt, det her. Definitely. Du kan one-shot, mens diver stadigvæk. Kom det. Åh, det er vildt, det er vildt, det er vildt. Det er ikke godt træk, det der fra mystery boxen. Puff. Ooh. Det er lige skidt, Mathias. Nej, jeg havde fået en raygun, så. Ej, jeg vil... Op i røvpulen, hva'? Ja, de fik mig fuldstændig. Og pælte de dig lige i røvkrans. Ja, pælte de mig fandme. Oh god. Wow, jeg har allerede brugt alle mine skud til den. Jesus. Altså, jeg havde lige brugt alle mine skud til min shotgun, og så var sådan en kapau, så havde jeg lige alle sammen igen. Det var sådan en ro. Okay, nu vil jeg ikke dø af jer, fordi I er nogle bøserøve, og det er det, jeg er. Bøser? Ja, I var gejl. For at hæve, Mathias. Okay, den eneste chance, eller den eneste ting, I kan købe nu af våben, det er en MP5, der er lige uden foran døren her. Så vi skal bare blive med at stå i det lorterum her? I det her rum, og så kan I løbe lige udenfor, der er en MP5. Tror jeg, det er bøse. Det er det eneste våben, I kan købe. Det er jo på en måde en challenge. Ja, så vi har lige en lille challenge her til sidst. Er det fordi vi ikke gider mere, eller er det bare fordi det er, vi ikke gider mere? Det er fordi vi ikke skal mere. Vi skal mere, du skal i seng nu, eller hvad? Okay. Er jo for heldigt. Du er med syre. Man siger syrebasser. Du er med syre. Nej! Det gjorde jeg ikke! Fuck, det var dumt! Hallo? Nej! Mathias, du er syrebærer. Jeg tabte mig selv. Åh! Stor idiot. Det er med shotgun, fucking noobs. Okay, jeg holder dig en, Morten, hvis du lever ham op. Ja, de kommer op her, så jeg sover bare. Oh god. Har I alle sammen været døde nu, eller? Eller har I begge to? Alle sammen! Har vi alle sammen været døde? Undskyld mig, det kan jeg ikke huske. Har I været nede og ligge? Ja, jeg har lige været nede og ligge. Jeg skulle lige ned og sove. Oh god. Jeg rammer stadig rundt med den her fucking episke shotgun her. Okay. Hvis vi kunne få en max armor lige nu, det kunne være konge. Ja, det kunne det. Så vil jeg begynde at græde. Nej, jeg ramte mig ikke. Jo. Jeg har endelig fået... Altså, det ender jo med, at vi skal løbe rundt med de der tomahawks. Sådan kast dem hver for sig, sådan 3, 2, 1, kast! 1, 2, 3, 4, hurraj! 1, 2, 3, 4!
That won't do it, you stupid fuck. At vi egentlig overlever den her rundt her på nogen måde. At vi gider. Ja. Jeg kunne bare høre, den var klar til at blive trøbet, og jeg troede, du skulle hen og løbe hen og trinde for den en vej. Der skulle jeg kræfte dem ikke, hvad? Han så lige muligheden. Du fører lige stadig en lille smule i det der kaos der. Ja, Mathias, det er derfor. Sådan der, nu kommer de ikke forbi, Morten. Nu kommer de ikke forbi. Get the fuck down, man. Okay, prøv lige at ham der. Yeah! Dø, din fucker. Tryk. Det var en rimelig solid taktik, vi har. Ja, de bliver gasset godt rundt lige, måske. Kom for helvede. Ah! Ja, jeg var okay. Jeg skal være bedre hernede, end jeg gør normalt. Åh, oh god. Det synes jeg fandme. Du ved godt, jo, hver gang du skyder dem, du dræber dem, ikke? Nej, jeg tænker dem. Dem. Godt. Åh, oh, nej. Åh, oh, god. Åh, oh, nej. Jo, I var jo. Vi er fucked. Åh, oh, åh, løb! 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 Okay, jeg tager ham ud, jeg tager ham ud. Herud. Hvorud? Udenfor. Så bare løb, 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 løb. Hvis vi kan dræbe ham, så får vi måske en Max Armor. Er det? Måske. Så vi hjælper hende. Kom her, jeg har den der. Jeg er med ham nedenunder. Jeg har Raygun, jeg smører ham. Jeg tror, jeg har ham. Hvor fanden er du henne, Nicky? Jeg er helt nedenunder. Helt nedenunder. Kom så, Henry. Vi skal lade smage ham. Skal vi lade smage ham? Ja. Skal vi smage på? Du er helt nedenunder, siger du. Ja, nu er jeg næsten helt nede ved det der... Så får jeg helt lyst til at købe en tormand. Fast med sig. Ej, det kunne jeg ikke få lov til. Næsten helt nede ved Juggernaut nu. Kom her, vi er bag for helvede. Hvorfor ved man ikke, hvor du er henne, mand? Jeg er nede i kælderen. Har du noget en kælder? Jeg ved ikke for det er lort. For fanden er den dum kælder, han? Kan komme her. Ja, det gør det jo. Hold ud! Jeg kommer med min økse. Jeg kan se. What? Hej. Åh, der er du. Så beskrev du mig lige, mens han er. Ja, det gør jeg sgu. It's a kill! Sticky kill! Thanks, man! Jeg har ham! Åh, det blev en nuke. Fuck nu ham. Hvad fanden, Mathias? Jeg tror du har snakket med ham. Fede faggot. Dumme svin. Sail! Om! Åh, jeg fandt benzin. Det var godt dans, det kan. Jeg er bang. Jeg er bang. Jeg vidste bare, hvad den er. Oh god, jeg er så tæt på at dø lige nu. Me too, man. Åh, Juggernaut. Har jeg købt Juggernaut? Ja. Wow. Wow. Oh shit. Oh shit. Ah, okay, fuck. Det bliver ikke godt, der. Wow, de skal have fucking mange skud. Det skal de, Mathias. Touché, touché. Wow. Jeg skal lige have en skildpadde. Skal have en skildpadde? Ja. You know what I mean, Bochi. Boj, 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 din dumme hund. Oh god. Morgen, skal du med? Ja, det skal jeg sgu. Jeg kommer nu. Det kan du ikke. Ah! Så kan det græde, Mathias. Ej, du var kørt, jeg troede du. Ej. Nej, jeg døde kraftedeme med Norm. Det gjorde jeg sgu også. Der er ikke nogen, der kan redde mig. Skal jeg så bare dø nu, eller? Ja, det bliver nej, så lige hvor jeg er op! Jeg har dig en mate. Jeg er færdig. Jeg har drukket løb min sidste... Løb en mate! Hva? Løb! Okay, hvor? Der? Slut med... Oh, nej. Jeg er færdig. Nå, det klarer jeg ikke, det der. Nå, det tror jeg ikke. En vane is on the road, bitch. Fuck, okay, du har mange penge nu, en vane. Så skal der smage skummi. Tak fordi I så meget, gutter. Vi ses på Dire Rise, når vi får optaget den, og alle de andre maps. Så vi ses. Hej, hej.